Han snakker med tilfældigt valgte blandt de ansatte for at få et billede af hospitalets drift. Hvad har de at sige? Ja, efter mit synspunkt ser det ud som om, vi endelig har fået en effektiv ledelse, som er i stand til at sætte overlægevældet til vægs. Vil de gentage det? Ja, efter mit synspunkt, så ser det ud som om, at vi endelig har fået en effektiv ledelse, som er i stand til at sætte overlægevældet til vægs. Hvorfor gjorde de det, Nielsen? Så var de rigtig klog? Nej, jeg foregav at angribe dem, for at se, om de fik hjælp af portøren. Jeg fik jo ikke hjælp. Nej, men det anser jeg for et sundhedstegn. Et vist mål af klasse havde der til for at holde en virksomhed af den størrelse kørende.